God aften, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen. Det har været en travl dag på Samsø. Der har været åbent nede på Røde Korscenteret på højskolen. Der har været visekoncert. Og der har ikke mindst været kartoffelmaskonkurrencen. Og nu her i aften, så er der Champions League ovenikøbet vist på øens største lærer nede i biografen. Så vi er meget glade for, at I er kommet. Angel og jeg, vi spiller et lille sæt først her, inden Trip Trio går på bagefter, og I kan glæde jer. Vi tager et af mine numre, et af min fars fra, og det var det, hvor vi skal tilbage på Christianshavn i 20'erne. En fredag aften. Og det var fredag aften, og det var lønningsdag. Og fra vor frelsers kirke lød urets timeslag. Og flyde dokkens fløjte gik klagende i stå. Og mænd kom hjem fra holmen med arbejdstøjet på. Og koner gik på indkøb i små butikker, hvor de gule gaslys brændte, og i den mørke gård drev ind på alle ruder, og stegeosen hang som en fortrolig tåge på vores trappegang. Din far kom rundt om hjørnet på sine krumme ben og landede en spytklat i gadens rendesten. Med krumme hænder gik han og lugede sig frem, som om han ville pløje sig hele vejen hjem. Han tog dig op på armen og lugtede af snus og bar dig gennem gangen til gårdens pissehus. Der stod I så fortroligt og pissede om kap, og du var meget stolt af, din far der var så skrab.
Du tog ham trygt i hånden. Hans jakke var skin og mørk som gårdens mørke. Så gik I sammen ind. Tak skal I have. Natten er en gammel mand. Sidste trin, roder i sin taske, nipper en tår månevin af en sølvblank flaske. Blomsterne en tår af de dublå strømme, klapper jordens kind og går ind i dine drømme. Af dem, der egentlig er for børn. Men vi har opdateret den en lille smule. Kongen sad ved teen, galt som lyn og torden, ude i entréen hørte linje 14. Vi er konduktører, klædt i damefrakker, drev en masse køer gennem hans gemakker. Thank you.
på kongens høje kongelige trone sad en papegøje med en kongekrone. Tak skal I have. Vi slutter den her lille afdeling af med en rigtig røverhistorie, som faktisk er en sørøverhistorie. Han sad på dækket af en kridhvid jagt, som dårn sejlede op gennem sundet. En mand med succes, en mand med magt, på et tidspunkt må han have blundet. Og skibet blev fundet uden nogen ombord, kun et efterladt glas var der tegn på mor. Bølgerne ruller mod stranden, bølgerne ruller mod stranden. Et par dage senere fandt man et lig, en drukne med bagbundne hænder. Det var tydeligvis en mand, der var rig, sagde detektiven, og han var en kender. Sagen var klar, blot kunne han ikke forstå, hvorfor manden manglede en stor tog. Bølgerne ruller mod stranden, bølgerne ruller mod stranden. De efterladte græd som besat, da rigmanden han blev begravet. Og stjernerne skinnede kun mat den nat, og der var store bølger på havet. Den skyldige han havde skjult sine spor, blev aldrig dømt for det grufulde mord. Bølgerne ruller mod stranden, bølgerne ruller mod stranden. Går en mand på en strand i et land, i solen hvor palmerne svejer. Før var han et nul, nu er han en mand, der har råd til mere end en bajer. Om halsen har han noget, der er svært at forstå. De siger, det er en indtørret abetog. Hans navn er 11-2-Eddie. Man siger, de indfødte kalder ham 11-2-Eddie. Og bølgerne ruller, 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 ruller mod stranden. Og bølgerne ruller, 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 ruller mod stranden. Tusind tak skal I have. Der bliver lige en kort pause, mens vi stiller op her, så godt trip trive på.